Hej. Er du blandt de 26.000 danskere, som er svagtseende eller blinde, og ønsker du en mere tryg hverdag, så hør med her. Vores produkt Blindfinder er en meget teknologisk øresnegl. Den er stemmestyret, og den er konstrueret til at hjælpe blinde i hverdagen. Med til vores Blindfinder-sæt hører også en teknologisk blindestok, der kan scanne ting og sender signaler op til øresneglen. Den har også 3 længder. Vores Blindfinder har blandt andet en indbygget GPS, som guider den blinde person sikkert til stedet. Man behøver ikke engang at oplyse, hvor man er. Man skal blot sige, hvor man skal hen. Den er også konstrueret til at kunne hjælpe i hjemmet. Man kan blandt andet gøre blindestokken så kort som muligt og stikke den ind i køleskabet. Her kan den scanne stregkoder og oplyse den blinde om, hvilket produkt det er. Også uden for hjemmet er Blindfinder en kæmpe hjælp. Den kan fortælle, hvornår og hvor man f.eks. skal med bussen, så nu er der bedre muligheder for at komme ud. Den nye Blindfinder kan også opfylde sociale behov. Den kan blandt andet fortælle om ens Facebook-venner i nærheden. Noget af det smarteste, den nye Blindfinder kan, er, at den kan opdatere sig på nettet hele tiden, og derfor har den hele tiden de nyeste oplysninger og informationer. Det er heller ikke noget problem at lade den nye Blindfinder op, for om sommeren klarer den det selv ved hjælp af solceller, og om vinteren er der en oplader med. Så kom ind på vores hjemmeside og hør lydfiler om yderligere information om vores produkt på saesa.dk. Alle fortjener en tryg hverdag.